Du lytter til Lyden af et bedre liv, og det du skal høre nu er en guided meditation af Kaspar Meitel. Og det glæder vi os rigtig meget til. Det er Kaspar, som er forfatter til bogen Meditation og Bevidsthed og Gads Forlag og psykolog, og vi har lige talt sammen i en episode, du også skal høre. Men nu skal du bare læne dig tilbage og nyde den her. Og tak fordi du vil guide os, Kaspar. Det er så lidt. Okay, så du kan starte med at sætte dig godt til rette. Måske luk øjnene, eller i hvert fald sådan luk dem lidt i. Og mærk om din krop, den sidder godt i stolen eller underlaget. Du kan indstille din krop på, at den kan holde en pause nu her. Bare slap af og hold fri. Der er ikke noget, den skal. Og lad kroppen blive helt blød og afspændt. Nu kan lade et skift fra at være i gøre-mode, hvor ting skal forstås og ordnes, fixes og analyseres, til at være i være-mode, hvor det er nok bare at være til stede, hvor der ikke behøver at ske andet. Så kan du lade din opmærksomhed finde vejrtrækningen. Du kan mærke vejrtrækningen i maven. Hvis du har det bedre med næseborene eller brystkassen, så er det også fint. Og bare lad der være sådan et blidt fokus på vejrtrækningen. Helt let. Vi vil prøve at se, hvor lidt energi der skal til for at mærke din vejrtrækning lige nu. Opmærksomheden kan være helt åben, afspændt. Du kan give dig selv lov til at være helt simpel i det her øjeblik. Bare mærke vejrtrækningen. Og det er det. Der må godt være tanker, der må godt være følelser, ubehag i kroppen. Du må se, hvordan det er, hvis du har en tilladende indstilling til alt det, der er lige nu. Så du ikke skubber noget ud, men giver det hele plads. Så kan du prøve at gøre det samtidig med, at du heller ikke prøver at gå med noget af det. Så du behøver ikke på en måde af det at gøre absolut ingenting. Du behøver hverken at skubbe tankerne ud eller at gå med dem. Så du kan stille din vågne bevidsthed helt fri. Intet skal skubbes ud, og der er heller ikke noget, du behøver at bruge din energi på. Du kan bare være vågen til stede og mærke vejrtrækningen.
Og vejrtrækningen kan være som et anker igennem meditationen. Du kan bruge det, når du har brug for det. Hvis du er væk i nogle tanker og har brug for at finde tilbage til noget, så kan du bruge vejrtrækningen. Du kan også prøve nu her at give lidt slip på vejrtrækningen. Og bare lade din bevidsthed eller opmærksomhed være åben, til stede, uden at fokusere på noget bestemt. Så der er en fornemmelse af et åbent nærvær i det her øjeblik. Så ofte i livet så indgår vi i roller. Vi tager identiteter på os. Jeg er den og den i den her sammenhæng, og jeg er en anden i en anden sammenhæng. Nu her, der kan du undersøge, hvordan det er, hvis du giver dig selv lov til bare at være dig selv på den allersimpleste måde. Som et åbent nærvær. Som en bevidsthed, der iagttager det her øjeblik, uden at behøve at involvere sig i det. Det er at være dig selv, uden at du behøver at være nogen bestemt eller noget bestemt. Hver gang du opdager, at du var revet med tankerække, så bare lige så stille stop op. Du behøver ikke at slå dig selv oven i hovedet over det. Lige så blidt find tilbage igen, måske først til vejrtrækningen, dit anker i maven. Og herfra igen, træd tilbage i rollen som åben, bevidst væren. Læg mærke til, at rollerne, maskerne, selvfortællingerne, selvforståelserne, alt sammen noget, der foregår inden for din vågne bevidsthed. Du kan træde ud af det hele og være dig selv på den enkleste måde. Som fri, åben, vågen bevidsthed. En bevidsthed, som ikke dømmer, ikke skubber ud, som rummer det, der foregår i det her øjeblik, og som heller ikke behøver at gå med. Som giver slip, og som tillader og rummer. Du kan nyde det den sidste tid. Den her meditation, hvor du bare kan lade dig selv hvile i den her åbne væren.
hvor du ikke behøver at være nogen bestemt eller noget bestemt. Så kan du begynde at indstille dig på, at meditationen vil være forbi. Måske bevæge lidt på din krop. Strække fingre og tæer. Når du er klar til det i dit eget tempo, så kan du blinke øjnene åbne igen.